Hej, det er Lasse her. Grundet nogle problemer med min computer, kunne jeg desværre ikke få webcam på, så jeg fortæller bare om emnet ud fra et udkast af vores rapport. Det håber jeg, at det er fint nok med. I L3 har vi haft et emne, der hedder huliganisme, og for at udbygge vores viden om huliganisme, har vi arbejdet med det via forskellige fag og fakulteter. De 3 fag, vi har haft, er idræt, matematik og engelsk, og min gruppe har haft et fokus på den historiske baggrund for huliganisme. Til det har vi haft en overordnet problemstilling, der hedder, er der forskel på huliganisme i dag og fra omkring 1960? Og vi har haft 3 forskellige underspørgsmål på de 3 forskellige taksonomiske niveauer. Det redegørende spørgsmål er, hvilken udvikling er der sket igennem inden for de sidste 50 år i England? Hvordan har analyserende er, hvordan har ændringerne i samfundet påvirket huliganismen? Og det diskuterende er, hvordan kan huliganismen stoppes, og kan det overhovedet stoppes? For at få svar på nogle af de spørgsmål har vi blandt andet kigget på, hvad forskellige sociologer har udtalt sig om emnet huliganisme. En af dem er Taylor, og Taylor mener, at huliganismen er skabt grundet et lokalsamfundets oprør mod den globalisering, der er sket i fodbolden. Det vil sige, at der er kommet mange rigmænd udefra og mange spillere udefra, som har haft en stor indflydelse på fodbolden, og det er ikke så meget lokalsamfundet, der repræsenterer den lokale klub længere. Det er også mange andre globale aktører, som spillere og folk i bestyrelsen. Og huliganismen er altså skabt via et oprør mod denne globalisering. Så er der også 3 forskere, som er gået på Leicester-skolen, som også har en mening om huliganisme, og det er, at huliganen kommer fra den laveste sociale klasse, fordi det ligger i den lavere sociale klasse natur at være aggressiv og voldelig. Den stigmatisation af huliganen som en fra den lavere socialklasse er der 2 andre sociologer, som gør op med. Det er Richard Ciulinocci og Armstrong. De har hver især undersøgt 2 forskellige fangrupper. Armstrong har undersøgt Sheffield Uniteds fans, mens Ciulinocci har undersøgt 2 grupper, fans for Aberdeen og Hibernian. Mener ikke, at der er et konkret svar på huliganismen, og at alle kan være hooligans, og han kan ikke rigtig forklare, hvorfor huliganismen er skabt. Ciulinocci skaber et nyt begreb, som hedder casuals, det vil sige den nye gruppe af hooligan, som kommer fra et højere socialt lag, og hvor der er meget mere fokus på prestige og mærketøj, og meget mere, der er fokus på prestige for andre fangrupper. Så det er altså ikke folk fra de lavere sociale klasser, det er folk fra alle sociale lag, som har flere penge og kommer mere op i prestige. Den sidste sociolog, vi har beskæftiget os med, er Giddens, og han mener, at det er det nye individualiserede samfunds skyld, at man bliver hooligan. Det vil altså sige, at det ikke som ordnet ikke er samfundets skyld, men det er mere individets skyld, at vedkommende bliver hooligan, grundet at den har så meget ansvar selv og har så mange individuelle valg, derfor er det ens eget ansvar ikke at blive hooligan. Så har vi også kigget på nogle forskellige artikler, og en af artiklerne siger, at en politisk overbevisning og en såkaldt politisk agenda kan have meget indflydelse på, hvad for en hold man holder med, og hvad for en huliganistisk gruppe man socialiserer sig sammen med. Disse politiske agendaer ser vi mange steder. Det kan fx være religion, og det mest ekstreme tilfælde af religion som en faktor inden for huliganisme er i Skotland, hvor Celtics fans er katolikker og Rangers fans er protestanter, og det har skabt mange fadæser og slåskampe og slagsmål og optøjer i Skotland, og mange personer er døde under denne rivalisering mellem de 2 religiongrupper. I Rusland har vi set stærkt nationalistiske fans, primært for Zenit Sankt Petersborg, hvor de har været ude og kritisere klubben for at hente udlandske spillere, som er sorte og som er homoseksuelle, og de ønsker kun spillere fra Rusland og andre broderlige lande, har de udtalt. I Italien er der også store problemer med disse politiske agendaer. Lazios fans har været kendt som nynazister, og det er også et stort problem i Italien. Det er ikke kun fans, som kan have en politisk overbevisning. Det viser et eksempel fra Premier League, hvor en spiller, der hedder Nicolas Anelka, lavede en antisemitisk hilsen under en kamp efter en scoring, det vil sige en jødehadisk hilsen. Det blev han senere fyret af sin arbejdsgiver West Bromwich Albion, og det viser altså bare, at det ikke kun er fans, der har den politiske agenda, men også spillere kan have den. Og det er en stor faktor, ikke blot under huliganisme, men også under selve fodbold. Derudover har vi kigget på nogle forskellige statistikker. Der har vi en statistik, som viser sammenhængen mellem antal anholdelser under folk, der har lavet huliganistiske ting i Premier League, den engelske liga, og i Superligaen, den danske liga, på en given sæson, nemlig sæsonen 12-13. Det viser, at der er mange flere anholdelser i Premier League, end der er i Superligaen. Men der er også en bagside af medaljen, fordi hvis man dividerer antallet af anholdelser med indbyggere, viser det, at der faktisk er flere antal anholdelser per indbygger i Danmark, end der er i England. Men selvom huliganisme er det største problem i England, er det bestemt også et stort problem i Danmark, og det er ikke noget, vi bare kan ignorere. Vi har også kigget på en anden statistik, som viser antal anholdelser
under huliganisme i Danmark i forskellige sæsoner. Den viser, at der har været et stort fald fra sæsonen 8-9 til de andre sæsoner, hvor antallet af anholdelser er faldet virkelig drastisk. Det kan have noget at gøre med det hooliganregister, som blev indført i 2008, som skærpede kravene for hooligans og fodboldbøller. Det vi har konkluderet ud af vores opgave, er, at hooliganisme er et problem, som nok aldrig helt kan stoppes. Blandt andet nogle af de ting, vi har fundet ud af, blandt andet, at der er en politisk holdning bag mange hooligans, og det måske ligger i menneskets natur at være aggressiv og voldelig. Men vi har også vurderet, at hooliganismen kan formindskes endnu mere, og det ser vi bare på hooliganregisteret og de football banning orders, som har været i England, som har gjort, at mængden af hooligans også er faldet derover. Så bottom line er, at hooliganisme aldrig helt kan stoppes, men det kan formindskes endnu mere.